Hej og velkommen til den her fjerde video i serien om hverdagsshamanisme. Mit navn er Maria, og jeg kommer fra Hyllemors Have. Den her video den er som sagt endnu en i rækken af de her små videoer, hvor jeg prøver at dele forskellige metoder, teknikker og tilgange til, hvordan vi kan få mere spirituel praksis, hvordan vi kan få mere shamanistisk praksis ind i vores hverdag. Beklager. I dag der kommer det til at handle om kraftdyr, skytsånder, åndefælder, totemdyr, spirituelle guider og vejledere, hvad du nu end kalder dem, og hvad meningen det giver for dig. Det er sådan set underordnet. I den shamanistiske tilgang, der betragter vi jo verden sådan, at alting er besjælet. Det vil sige, at vi kan egentlig indgå i en dialog med alt levende, sådan at træerne bag mig har en bevidsthed, som vi kan kommunikere med, og vinden har en bevidsthed, jorden har en bevidsthed. Hvis jeg lige ynder jer med den dejlige skovsø, har en bevidsthed. Og alle de her forskellige mange væsener, de kan manifestere sig, som vi kan se dem nu, i deres synlige ham. Og det er jo så dejligt sådan, at vi rent faktisk også har en at vi rent faktisk også har en chance for at møde dem herude i naturen og have en mere direkte dialog med dem. Vi kalder dem, og det er en betegnelse, som jeg har arvet fra min lærermester Annette Høst, åndefælder, fordi fælder jo er de her væsner, mennesker, dyr, ting, som altid står os bi, når det er, vi har brug for dem. Vi kender alle sammen udtrykket en kampfælle, eller en bofælle, eller en ægtefælle. Der er altså nogen, som virkelig er der, og som står op for os, når vi har brug for det. I den gamle nordiske tradition, der kalder man dem for fylgjer, altså nogen, som altid følger en. Man kan også kalde dem for skytsånder, og det synes jeg også er et rigtig fint udtryk, som ikke er så værdiladet. Eller det er selvfølgelig meget værdiladet, kan man sige, men det sætter ikke så mange tanker i gang hos folk. Folk kender i forvejen tit til udtrykket skytsengle, og en engel kunne også være en åndefælde, altså et energivæsen eller en bevidsthed, som på en eller anden måde gerne vil hjælpe dig. Og sådan som vi anskuer det på, så har hvert enkelt menneske altid en usynlig flok venner, eller hvad man skal sige, jeg vil ikke kalde dem en hær, men nogle væsener, som står os bi i den usynlige verden, og som kan komme her ind i menneskenes verden også, og hjælpe os med råd og vejledning. Kraftdyr er en anden betegnelse, totemdyr, men egentlig dækker de over det samme. Kraftdyr er tit de her væsener, som kommer til os med ekstra livskraft. Vi talte om kraft og kraftsteder i den forrige video. Og kraftdyr er jo egentlig lidt det samme. Nu kommer der lige en fin lille tårnfalk henover her. Tårnfalken er godt nok ikke en af mine kraftdyr, men det er jo altid dejligt lige at få en hilsen fra oven. Men kraftdyr, de tilbringer, eller tilfører, det var det jeg ville sige, de tilfører vores liv, vores menneskelivede liv, ekstra livskraft. Det vil sige, når vi er vores batterier er ved at være afladte, hedder det, så er det, eller hvis vi står i en situation, som er særligt svær, et brud eller en flytning, nu hiver jeg bare fra mit eget liv her, det kunne være eksamen, det kunne være jobskifte, det kunne være sygdom, angst. Nu i den her coronatid kunne det jo især være, at man kunne bede om, at om der var nogen, der ville især stå en bi med at komme igennem den her næste svære tid, hvor vi kan være så frygtfyldte og bange for, hvad der skal ske. I de tilfælde, der vil et kraftdyr især kunne gå ind og tilføre os en masse god energi, livskraft, stamina. Den der, vi har brug for, når det er, at livet er svært, så er det, et kraftdyr kommer ind. Andre former for åndefælder, det kunne være sådan noget som en lærermester eller en lærerånd, som vil komme til en, som
på en periode eller i en periode på ens liv, hvor man måske har et særligt tema, man arbejder med. Det kunne være arbejdet med døden, det kunne være arbejdet med helbredende planter, det kunne være arbejdet med at undervise eller at en åndelærer, som især vil lære en om anerne eller healing for eksempel, you name it. Der kan vi altså bede om, at der er en særlig lærerånd, der vil træde frem og hjælpe os. Og så er der det der med, hvordan kontakter vi dem. Hvis man er vant til at arbejde shamanistisk, så er det oplagt, at man på en trumrejse, og det er jo også altid det, vi opfordrer til og underviser i, at man tager kontakt til sine åndefæller, sine skytsånder, ved at tage afsted på en trumrejse og bede om at blive sat i forbindelse. Og det er jo det, der er kodeordet, forbindelse, connection. Kommer musvogner ned bagved, så kan jeg næsten ikke bede om mere. Men forbindelsen er netop det essentielle. Det her med, at vi ikke er alene, at når vi har brug for hjælp, husk den første video, bed om hjælp, så er det, at vi kan gå til ånderne. På en trummerejse, der har man jo mulighed for at skabe en mere direkte forbindelse. Men hvis man ikke er vant til at lave trumrejser, så kan man lave en varselstagning. Det kommer jeg ind på i en anden video, hvad en varselstagning er for noget. Men ellers så er det altså ikke anderledes end at tage den her vandring ud i skoven og bede om der ikke især er nogen, der vil støtte og vejlede en med, hvad nu ens givne problemstilling er. Og så er der det der med, hvordan holder man så forbindelsen med dem. For mig, så er det der, det daglige møde. Jeg talte lidt om det i en af de andre videoer, hvor jeg talte om morgenritualet. Der er mit morgenritual at hilse ilden, som for mig også er en stærk åndefælde. At jeg lige tænder det her lys, at jeg beder den her lille bøn. Og at jeg løfter min første kop og hilser alle dem, der altid følger mig. Ingen nævnt, ingen glemt. Men det kan jo også være det her med, nu i går, jeg gik i haven herude og hele dagen, og så kommer der et smukt musvågpar lige hen og cirkulerer et par gange over mig. For mig, der er det der, hvor at de der hjertetråde, som vi også talte om i forbindelse med kraftstedet, der skabes lige forbindelsen mellem mig og musvåge, fordi musvåge har i mange år været en af mine skytsønner, som altid følger mig. Og jeg ved godt, vi er masser, der har musvåger som et særligt bekendtskab. Men den er også, det er en god pædagogisk vejleder. Den er flittig til at vise sig, og dermed er det nemt for os at holde forbindelsen. Det er i virkeligheden det hele handler om, når vi gerne vil have mere shamanisme eller mere åndelig praksis ind i vores hverdag, så er det at blive ved med at gøre det. Så er det at gentage det. Alle gode vaner, dem holder vi fast i. Og på den måde, så er den der forbindelse til musvåge, som hun lige flyver herop, den går ind og rammer mig. Så er det der, at jeg lige tænker, åh ja, jeg er ikke alene. De er altid med mig, og når jeg har brug for dem, så kan jeg bede om hjælp. Jeg vil lige kort, andre måder, man kan skabe forbindelse til sine åndefæller med, det er jo for eksempel, hvis man har et billede af sin åndefælle. Og her vil jeg straks skynde mig at sige, fordi det er vigtigt, når du nu møder et givent dyr for eksempel, eller et væsen, eller et element, eller nogen, som byder sig til i forhold til at kunne være en skytsånd eller en åndefælde for dig, så forled dig ikke til at gå ind og google, hvad ild betyder, eller hvad svanen betyder, fordi... Og den her kan jeg heller ikke tage på mig som min egen, men den kommer også direkte op fra de klogere viser og lærere end jeg. Dyrene og elementerne og hvad som helst, de står ikke for noget. De står bare. Ikke? Husk det nu. Hvis du går ind og googler, hvad døden står for, eller hvad livet står for, eller hvad træet står for, så får du en eller andens tolkning på et givet tidspunkt. Du får ikke den direkte tolkning mellem, eller den direkte forståelse mellem dig og væsenet eller ånden. Du får bare, hvad et system, en tradition eller en kultur på et eller andet tidspunkt har besluttet sig, eller har haft en oplevelse af, at det er det, ærnet står for. Så er det rigtigt, at vi kan se på vores egne kulturelle traditioner, og okay,
hvis vi nu bliver ved ærnet, så ratatosk er jo det her lille væsen, som løber med nyt fra oven til neden. Og det er ikke for at underkende, at vi bringer de her myter ind i vores forståelse af dyrenes betydning. Men det er meget, meget vigtigere at spørge dyret selv, hvordan skal vi to arbejde godt sammen? Og hvad har du af visdom til mig, og hvad kan jeg gøre for dig til gengæld? Så det bliver en udveksling, og så det bliver et direkte møde, så der ikke bliver nogen fortolkende mellemled mellem dig og underet, mødet med underet. Det var lige en lille dundertale, men det er fordi, det er sådan en typisk problemstilling, som vi jo ofte møder, at så mødte jeg en slange, og så gik jeg hjem og googlede, og slangen betød sådan og sådan og sådan. Og det er også rigtigt i en eller anden tradition. Og i en anden tradition, så betyder den noget helt tredje. Og på den måde, så står du bare tilbage med en følelse af, okay, så det jeg oplevede, som var noget fjerde, så er det måske forkert. Så mit møde med det her kraftdyr, det er måske helt forkert, og så er det nok ikke rigtigt det, jeg har oplevet. Og så står det bare mere tvivl i oplevelsen. Så spørg dyret selv, gå i lære hos dyret selv, se på, hvordan det agerer, og hvordan det lever i sine egne omgivelser. Se på, hvilke kvaliteter det rummer i menneskeverdenen, så får du tit også et indtryk af, hvad det egentlig ved dig som et kraftdyr, eller en skytsund, eller en vejleder. Og måder, man kan være i forbindelsen med kraftdyrene på, det er jo netop, som vi snakkede om før, at komme herud, hvor de faktisk er, og begynde at betragte, hvis det er muligt. Jeg er godt klar over, at det ikke er alle sammen, der er så velsignet, at I kan bo herude i en skov, hvor mine skytsånder de falder over sig selv for at optræde på storskærm, om det så er ugler og ravne og musvåger og havørne eller gamle egetræer og hyldemor alle steder. Men mindre kan gøre det. Det kan være det, at du sætter dig ned på bænken i parken, eller at du går en tur langs havet, eller ved den der sø, hvor du har det rigtig godt. Det kan være, at du går derud til dit kraftsted og beder om, må jeg ikke godt blive sat i forbindelse med min åndefælle? Jeg har sådan brug for, at der er nogen, der vil stå mig bi i den her svære livssituation. Og mere er der ikke det, men en måde, vi kan bevare forbindelsen på til dagligt, det er jo også, som jeg lige nævnte før, det her med, at have billeder af vores åndefælder, vores skytsånder. Det kan være som baggrundsskærm på din computer eller på din telefon. Det kan være et billede på din opslagstavle. Eller det kan være, at du begynder, ligesom mange af os andre, at udsmykke dit hjem med diverse dyre efterladenskaber, skulle jeg til at sige. Men det lød forkert, men det jeg mente, det var, altså nogen vælger at have en fjer for deres skytsånd hængende et synligt sted i stuen, eller for eksempel her er det rådyrklove, som sidder på raslen, fordi rådyr på et tidspunkt havde noget at fortælle mig. Det kan også være, at man får lyst til at på sin tromme dekorere den med ilden og solen, som for mig har også en stor betydning. Så alle de ting, som man sådan begynder at have nær sig, det er ikke noget med, at det nødvendigvis skal se pisse lækkert og etnisk vildt og nordisk ud. Det er som oftest mere noget med, at hver eneste gang jeg ser solen eller ilden, eller jeg ser solhjulet eller rådyrklovene, eller måske endda hvis jeg vælger at få en tatovering med min skytsånd, så er det fordi, at den lille forbindelse, den gør, at jeg føler mig i... Ja, alignment, det er også der heller ikke, altså balance, nej, det er sammenhold, ikke? Igen er vi tilbage til sammenhold. Det er der, hvor vi skaber forbindelsen, det er der, hvor vi mærker, at vi er alle sammen et. Så skytsånder, kraftdyr, gæs, alle er velkomne, der er ikke noget hierarki. Og der er ikke nogen dyr, det vil også som det sidste slå fast. Hvis dyret kommer til dig af sig selv, så er der ikke nogen dyr, der er forkerte. Der er ikke nogen, der er onde, dårlige. Når du har haft en klar intention om at bede om, at der vil komme en, som især vil hjælpe dig. Så vær åben. Og nu kan jeg høre, at Annette står her bagved og siger, husk den 13. fes princip. Altså at byde alle velkomne. Vi beder ikke om pizza med ekstra ost. Vi beder om den, som især vil hjælpe mig med den her givende situation, og så forholder vi os åbent over for, hvem der kommer.
Også selvom det måske er muldvarpen og ikke den store brune bjørn, der vælger at troppe op. For så er det fordi, at især muldvarpen har noget til dig, som I to skal arbejde med sammen. Jeg kunne tale i evighed om det her, kan jeg godt høre, og det er ikke sikkert, at man gider sidde og høre på det. Men jeg håber, at det var lidt, I kan bruge omkring det her med skytsånder, kraftdyr, åndefælder. I er meget velkomne til at stille spørgsmål, hvis der er noget, I har brug for at få uddybet. Og ellers så må I bare vente glædeligt til den næste video. Det kunne være, at det blev en om rasler og hvad rasler er for en størrelse, fordi det ved jeg, det er der nogen, der har spurgt om. Men ellers så var det alt, jeg havde for i dag. Tak for nu, og pas rigtig godt på jer selv derude. Vi ses ved.